Nu kaster vi os ud en lille runde med uforglemmelige øjeblikke i dansk politik. Det kan vi ikke være bekendt. Helle og Willy, I skal først se et historisk øjeblik i Folketingssalen. Et af mine yndlingsklip med en ung Bertel Haarder. Jeg forstod, at fru Margrethe Auken mener, at man kan løse problemet på seminarierne med overproduktionen af lærere ved, at vi får flere børn. Det vil jeg også gerne. Det bør vi gøre noget for. I fællesskab. Her på vores sted. Det er jo et fantastisk klip, det her. Men er det noget, altså, er der nogen af jer, der græber i, at man faktisk ikke rigtig ved, hvad der kommer ud af munden på en, når man står op på talerstolen? Nej, det er der ikke, selvfølgelig. Det er heller ikke regnet.